Vi prøver lige at skabe et stemningsbillede, hvor voldsomt det her det er. Og det, altså, det går hele vejen derop, og så går det bagom. Det her er det vildeste. Og det er, jeg er så nødt til at sige, det er så mega fedt at være med i. Velkommen til den her video. Vi starter lige præcis der, hvor vi stoppede i del 1. Vi er på dag nummer 2. Der sker sindssygt meget. Vi er blevet nødt til at dele videoen op. Vi har været i det ene kardisplay, og nu er vi på vej til det andet. Det er helt fantastisk. Det er det vildeste, vi nogensinde har oplevet. De her kardisplay, de er sindssygt. Så følg nu med, fordi vi fortsætter. Vi er lidt i chok. Vi er lige ved at være ved kardisplay nummer 2. Der er masser af politi, når vi kommer ind i byen. De ved, at vi kommer. Men de hilser på os og vinker og siger hej og velkommen. What the... Hvor er det brugt det der? Det sker aldrig i Danmark. Vi så, vi fik kaffe. Hvis de har givet kaffe, så flytter jeg ned med det samme. Spildt meget. Det var utroligt, mand. Her gør vi lidt, hvad vi kan for at få de unges opmærksomhed. Jeg synes faktisk, de fortjener et visitkort med Flyby-man, så de kan subscribe til hans kanal og finde ud af, hvad det er for noget sejt noget. Det kan godt være, at de ikke forstår et kvæk af, hvad der foregår, men det kan jo være, at man får nogle subscriber i Polen, der bruger noget translate eller et eller andet. Så det er i hvert fald forsøg værd. Guys, nu skal jeg bede om at kigge efter, for det her det er det vildeste, jeg nogensinde har oplevet en bil. Hvis vi snakker rockstjernestatus, så må det her nok være det vildeste, man nogensinde kan opleve. Når vi snakkede med andre, der har oplevet det her på EU-rallyturen om aftenen, så får vi kuldegysninger alle sammen, når vi snakker om det. Det var sådan en fed oplevelse. Prøv at følge med. Jeg ved godt, det ikke er det samme at se det kamera, som har været med. Men prøv nu lige at se her, hvor voldsomt og vildt det her det er.
ren egoistiske årsager har jeg valgt at tage hele turen med ind igennem byen, fordi det her minde, det vil jeg bare gerne have lov at have, og jeg vil gerne have lov at dele det med alle de andre, der har været med i EU Rally, for jeg ved, når de ser det her, så får de kuldegysninger, ligesom jeg gør, når jeg sidder og laver voice-over hen over det her. Det var så fantastisk oplevelse. Hej guys, så velkommen til car display nummer 2, og det her, det slår alt, hvad jeg nogensinde har oplevet, er fuldstændig hjernedød ting. Der er så mange mennesker her, som man drømmer ikke om. Vi har kørt ned igennem gaderne. Det er lidt ligesom København, der er bare helt fyldt med mennesker. Altså, jeg kan slet ikke vise, hvor mange mennesker er, men det her er kun lige der, hvor jeg er, men der er flere gader hele vejen rundt. Prøv lige at tjekke ud her, hvor sindssygt det her det er. Det er jo en super flot kirke, der er. Men prøv lige at se, hvor crazy. Say hello. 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 Det er fuldstændig ubeskriveligt, hvor mange mennesker er. Det er nok noget af det fedeste, jeg nogensinde har prøvet. Vi prøver lige at skabe et stemningsbillede, hvor voldsomt det her det er. Jeg kan dårligt gå. Jeg har simpelthen fået så ondt i ryggen, jeg sidder i den bil så mange timer. Prøv lige at tjekke det her ud, guys. Det er fuldstændig vanvittigt. Og det er altså, det går hele vejen derop, og så går det bagom. Det her er det vildeste. Og det er, jeg er så nødt til at sige det, at det er så mega fedt at være med i. Altså, jeg får helt kuldegysninger bare af at sige det her. Prøv at høre alle de andre. Jeg har aldrig prøvet det her før, så derfor er det vildt. Vi holder hele vejen rundt her, og altså, der er mange, der er på vej nu, for vi gav lidt gas for at nå det. Og så kører det rundt herud, og så der, vi kommer ind igennem den der derovre, og vi skal også ud igennem den der igen. Men altså, man kan sige, hvis man prøver at forklare, hele vejen op der kørte vi bag alle de her huse hele vejen op og så ned her. Og så er der bare folk over det hele, og folk lige så langt du kan se, står der folk langs ruten og kigger. Det her, det er helt vildt. Og kæft, hvor jeg er glad for, at jeg tog den beslutning at være med i det her. Det giver rimelig meget omtale, kan jeg fortælle jer. Der er mange, der tager bedre af bilerne. Jeg har ikke flere flyber med en kort. Nu har jeg dry meetups, men det giver ikke så meget mening her i Polen, fordi vi ligesom ikke har lanceret det her endnu. Endnu, siger jeg, fordi det kan da godt være, at vi bliver nødt til det. Var det sindssygt. Det giver i hvert fald omtale. Og i hvert fald for sponsorerne også, de får også eksponeret dem over det hele. I hele Europa, stort set. Det er helt sindssygt. Jeg føler op til det, om militæret er stort. Ja. Ja, militæret er at passe på os, og politiet. Ja, vi så politiet, da vi kom ind. Ja. De vinkede bare. Ja, de holder helt bare ned. Ja. Hvor er det sindssygt, det her, mand. Du må også have givet dem lidt gas. Nej, jeg har kørt 150 hele vejen. Ja. Mand, hvor er det sindssygt, det her. Nå, der var den anden her, 8, som vi fulgtes med. Han stak altså lige pusset af, så kørte han langt over 200 sammen med nogle af hans venner. Det Der kunne jeg altså ikke lige være med. Eller, jeg tør faktisk ikke for at være helt ærlig. Man tror næsten ikke, det her det er sandt. Men hvor er det sindssygt, det her. Det her er lidt svært at forstå, at alle de her mennesker er kommet for at se os. Man føler sig nærmest som en rockstjerne, er det ikke rigtigt? Det er helt vanvittigt. Og militæret står og... Hvor kæft er jeg glad for, at jeg har prøvet at opleve det her. Og den frihed, der er ved at være i Polen kontra at være i Danmark. Tjek lige det her ud. Ja, jeg så lidt bedre ud, Claus. Det er selvfølgelig, den skaber meget opmærksomhed, men jeg kunne altså godt tænke mig at høre fra nogle af jer andre, der har kørt nogle andre rallyer. Så har I nogensinde oplevet sådan noget crazy noget her? Det er, jeg kan ikke beskrive. Jeg tror, jeg prøver at lade være. Okay, her kan vi så ikke komme videre, fordi der er så mange mennesker.
Er det gitaren? Åh, det er gitaren med flammer. Står lige her og sveder rimelig meget. Det er meget, meget, meget varmt. Også at vi har siddet i bilen. Og vi kan fortælle jer, at det er 8 med den farve stikker på, for ret meget opmærksomhed hernede. Det er ikke kun mig, der er vild med det. Det er hele Polen. They love it. Ja, så jeg har ikke engang styr på tiden. Vi skal nok snart køre igen, fordi vi plejer kun lige at være en time. Eller det plejer. Det andet car display. Jeg tror, det trækker ud det her. Tror du det? Ja, jeg kan godt være, at det trækker lidt ud, fordi der er så mange mennesker. Det er jo det er helt vanvittigt, det her. Altså. Så er vi klar, så skal vi til at køre igen, så det bliver sindssygt. Tak her fra Polen for det her fede sted. Fed oplevelse. Mega fed. Du er fed. Altså ikke på den måde. Så er vi 360 graders kameraet siden, så kan vi køre. Nå, må vi se at komme afsted. Fucking. Det må jeg ikke sige. En hammerende fed oplevelse, det her. Nu sætter vi os ind i... Her er også 72 grader varmt. Ingen aircondition, men vi havde stået i solen i et par timer. Hej, hej! Det gider hun ikke. Nej, hvor fuck, det gider ikke at få dig. Fucking idioter, weirdos, mand. Nå, det er lige noget sjovt. Ja, det her er mere, det er helt ubeskriveligt. Ej, okay, nu ser vi også ind i en bil, hvor airconditionen er gået i stykker, ikke? Apropos, husk, at der er ikke noget vand. Det er også varmt. Det er også varmt. Har du ikke nogen til mig? Ja, det er fint. Vi trækker den bare og kører. Ah, nu fik vi en røgbombe. Det er første gang, der bliver spændt. I love it, mand. Ligesom børn. Fuldstændig. Vi er ligesom børn. Ej, vi er totalt overexcited i dag. Det vil jeg sige. Jeg har aldrig oplevet noget. Kæft, det. Jeg er så mega glad, og jeg ved godt, at jeg lyder, og så må jeg gentage mig selv. Jeg er så glad for at tage med på det her. De her car display, det er sådan sind. Car display, det er sådan en sindssyg oplevelse. Jeg håber ikke, det springer. Var det ikke en håndgranat? So it was the wrong one, so this is a hand grenade. EU-rally!
det tog desværre lidt længere tid at komme ud, så vi løb tør for røg. Men prøv nu at lægge mærke til, når vi kører hernede med alle de her mennesker, der står og siger hej hej til os. Når jeg kører ned ad her, så stikker vi hænderne ud, og så giver vi high five til så mange som overhovedet muligt. Det var virkelig, virkelig en fed oplevelse. Tusind tak til den her by for at skabe den her stemning. Det var fuldstændig crazy. Dehydreret, vi skulle ind og have vand, men så fandt vi det her. Det skal vi have, ikke ramt her? Altså, den der er ikke særlig god. Jeg tror faktisk, det er sådan noget med, at hvis det er det samme i Danmark, så er der sådan, der er brus i. Ej, jeg blander. Ej, er det ikke større end dem her? Er det for en mini nu? Ej, det må man ikke. Nej, jeg håber. Nej, det er også papsugerør her, mand. Mit liv er noget lort. Så var det egentlig bare tilbage på vejene, fordi nu skulle vi finde vores hotel. Der var også et stykke vej dernede, men vi oplevede rigtig meget på den sidste del af turen den her dag også. Crazy day! Så er vi på vej efter Cardis Plan nummer 2, så kører vi så til hotellet nu, som ligger et helt andet land. Der er kun 119 km. Og vi kører sammen med de andre EU-rally. Ja, hvad er nogen af dem? Kører vi sammen? Ja, nu kører vi så ikke mere. Nu kører vi så ikke sammen lidt mere, fordi for det første er vi lige blevet overhældet en lille Skoda, og vi giver den altså gas. Jeg kan have med det, Felicia. Og de andre, de begyndte at køre fra, så nu må vi lige give noget gas for at følge med. Vi kommer op på de to lopper på vejret nu. Vi holder lige her på en bjergvej eller andet. Alle de andre kommer lige om lidt. Vi mindre, vi bærer os igen. Men nu skal jeg vise hvorfor. Vi har kørt og kigget på det her stykke tid og siger, når der er en stop, så skal vi altså lige kigge på det her. Ja, vi skal også lige huske at nyde kulturen. Nu når vi brænder så meget CO2 af. Jeg kan godt se, det er lidt svært at se på video, hvor flot det virkelig er. Man må ikke hoppe dernede, vel Jan? Det var så lige før. Jeg håber, vi skulle lige give dem lidt gas nu. Altså, hans hjulbind starter derhen, og så kører de hele vejen her, og så hele vejen herop. Det er jo helt vanvittigt, at han kan lave hjulbind så meget, og så styrer den.
man siger, Red Bull giver vinger. Vi har egentlig bare stillet os op her for at få lidt kulturelt. Det er bjerg, og det er vand, og det er virkelig hyggeligt. Og så har vi fundet ud af, at der er mange bagude i forhold til os, og dem kan vi lige få lov at filme lidt. Og nogle af dem er lidt mere crazy end andre. Vi er faktisk ret kedelige, Jan. Vi er nok nogle af de kedeligste. Og vi troede, vi var pisse seje, fordi vi havde så mange stickers på bilen. Vi var bare erkendt, at vi tør ingenting, fordi vi gerne vil hjem i bilen igen. Det er de andre ligeglade. Nogle har taget ekstra bagdæk med, for at de kan lave brænder hele vejen. Problem. Vi lavede lige et stop her, så der er lige nogen, der kunne få lov i en lille by og få lov at sidde i bilen, så det har vi lige gjort. Ej, med et YouTube, så... Ja, of course. Så nu skal de alle sammen lige prøve at sidde ind i den. Det er godt at lave sådan nogle gimmicks her, når man lige kører rundt, og folk de står og jubler på ruten og sådan noget, så det er mega fedt. Så nu må vi lige glæde nogle flere folk. Så mig og Ramsley, vi holder lige ind der for at glæde nogle folk, og så besluttede vi at skulle for i den her hyggelige by her, lige så vi kan finde et sted at spise eller andet. Det kan være, at det bare bliver pizza eller et eller andet junk, men det er mere det der. Så får vi lige stemning af, at vi er lidt på ferie. Det er altså den her by, vi er i. Holy f***, man. Efter, nej, det må jeg sige, holy moly. Holy moly, efter vi lige har spist pizza, og vi skal gå op til bilen helt deroppe. Fucking kondi. Nej, bip en kondi. Vi er jo i bjergene, så det var sjovere at gå ned ad bakke end op ad bakke. Så får vi dagens motion. Nu kører vi ind i Czech Republic. Klart an. Så er vi sgu ind i et nyt land. Ja, vi skal ind i Tyrkiet nu, man. Ja, det er en ting. Det er faktisk, der er blevet varmere. Det synes jeg, man kan godt mærke det. Så skal vi lande på hotellet her sammen med alle de andre biler. Jeg tror sgu næsten, vi kom sidst. Vi lige stoppet af en politibil. Det var vist så ikke var en politibil. Det var en nordmand med en gimmick. Så de holder hele vejen her. Det er et skisportsted. Så op bag den her, der er et stort bjerg med skilifte. Sindssygt. Jeg er træt. Jeg har ondt i ryggen. Det ser stort og flot ud, det hotel, vi skal være på i nat. Her opholder alle bilerne. Hvis vi lige tager det her værelse, vi er kommet på her, så vil jeg sige, at det her så noget mere luksus ud, udvendig end indvendig. Kan man sige det på den måde? Det er ikke særlig stort, det her værelse. Der er god udsigt. Vi kan se bilerne hernede. Faktisk, hvis vi åbner. Kan vi sige Audi'en hernede? Så den holder sådan set meget.
Og her om bag der er skibakker. Terrassen? Ja. Klaustrofobisk lille, vil jeg sige. Jeg synes faktisk ikke, det er så hyggeligt at stå herude. Så man kan sige, at jeg ved ikke, om det her har fået flere stjerner end det andet, men det andet var federe. Lå ikke helt så flot. Men altså, anyway, vi skal sove, og poolen er lukket, så vi kan ikke nå ned, så vi skal bare sove i dobbeltseng. Maja Ramsløg, det bliver kinky. I dag er vi så heldige, at vi har fået en dyne hver. Det havde vi ikke i går, så der må vi finde nogle tricks. Ja, det er værelset. Det kan man nok godt overleve, ikke? Nå guys, klokken er ved at være 9:30 om aftenen. Det her, det var så dag nummer 2, vlog nummer 2 for mit EU-rally 2024. Og jeg vil sige, at det her, det er nok noget af det vildeste bilmæssigt, jeg nogensinde har prøvet. At køre til de der to car display var altså en helt vanvittig fornøjelse. Der skulle så lidt til at glæde folk. Vi snakkede med nogle danskere dernede, der var bosat i Polen. De fortalte, hvor fedt det var. Og kom måske til at overhale en politibil med lidt for høj hastighed. Og vi tænkte så, nu koster det et eller andet. Vi var tre, der overhalede den. Rimelig kvikt. Vi var fuldstændig ligeglade. Da vi kommer ind til de her car display, så står politiet, og de står bare og vinker af os. Altså, det er helt vildt. Jeg har aldrig nogensinde prøvet noget lignende. Jeg synes, det her det var så fantastisk. Jeg håber virkelig, at det skinner igennem videoen, hvor vildt det her det har været. Hvor fed den her oplevelse har været. Jeg vil ikke have været foruden. Den her dag, vi har godt nok kørt rigtig meget. Som i rigtig, rigtig meget. Men det har det været det hele værd. Det har simpelthen været det hele værd. Det er virkelig, virkelig godt planlagt. Topkarakter hele vejen igennem. Det var simpelthen så fedt. Vi var lidt nervøse, fordi i går, det der med, at vi sad så lang tid på færgen, det var rimelig kedeligt. Men det er alt der glemt. Det her, det var det fedeste nogensinde. I morgen skal være alle mulige andre ting, men det kommer i næste vlog. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I kigger med. Jeg håber, I synes, det er lige så fedt som at være med. Jeg håber, I kan forstå stemningen og mærke den. Og så vil jeg gerne lige sige tak til vores sponsor igen. Engels, som er en entreprenør, der er vildt god til at grave alt muligt ned i jorden. Vi har superfolie.dk, som sælger alt muligt fedt folie til biler. De importerer alt muligt forskellige stof, så hvis der er noget specielt, du vil have, så skriv til dem. De har rabat lige i øjeblikket, mens vi har EU-rally. Så er der King of Awareness, som laver cyber-awareness-træning til alle medarbejdere i danske virksomheder. Det skal de faktisk have, lige så snart de har medarbejdere. De arbejder med computer. Det er noget GDPR-mæssigt. Niva Bilpleje, han er nok en af de bedste til... hvad er det? Niva Bilpleje er nok en af de bedste nede i Køge til overhovedet at vaske biler. Han har klart gjort den her, og det har været så fantastisk at køre en ren bil. Det bliver jeg nødt til at sige. Koldtrup Tuning er en af de bedste til at tune biler. Autohjørnet Hillerød. Hvis du nogensinde skal have lavet din bil i Hillerød omegn, så tager du derned, for det er super godt. Der er lige noget mere. Fordi herom bagpå på den sejliste også, har vi selvfølgelig også de Core Leasing, som har hjulpet os ud at køre i år. Og så har vi Elgods Garage. Hashtag Instagram, gå ind og se det, følg med. Og ellers så ser bilen jo sådan her ud. Vi har jo set den mange gange. Den er faktisk slet ikke blevet så beskidt. André, som er med, har alt muligt klargøring, så han har renset vores rode, og det var vi altså rigtig glade for. Han havde alt muligt klargøring med. Ah, man kan godt se på nummerpladen, der er mange insekter. Anyway, jeg har mig lidt træt, jeg skal op og sove. Tusind tak, fordi I kigger med på Flyby Man på EU Rally 2024. Det er sindssygt.